Velkommen til jer to. En dejlig aften af eventet her på Hotel D'Angleterre. Først skal vi lige høre lidt om den her fantastiske kjole. Den er designet af Lasse Spangenberg. Jeg træder lige et skridt tilbage, så vi rigtig kan se den. Det er altså Lasse Spangenberg, der står bag den her gule kreation. En vidunderlig kjole, det må man sige. Og det gælder også om at se godt ud på sådan en aften. Det er en af de store aftener. Jeg kan nævne, jeg har fået lov til at låne de her sindssygt dyre øring. Så ingen må skubbe til mig, fordi så kommer jeg til at stå i gæld. Det er Halberstadt, der har været så sød at låne dem ud. Meget vellykket. Jamen, I skal have lov til at gå ind og fyre den af sammen med venner og kolleger. Og er der noget specielt i vente for dig på dansegulvet i aften? Ja, det er der da bestemt. Jeg håber da på, at jeg kan få lov til at få en swing om sammen med Michelle. Lidt bachata eller måske en lille smule salsa. Det her der er tankerne, så det glæder mig til. Ja. Så det glæder mig til. Jeg kunne godt se det på dig. Ja. Jeg holder øje med dig derinde. Ej, det glæder mig til at se.